smager godt. Er det ormekur? Ormekur. Jeg er ikke helt sikker på hende, hun synes, det smager så godt. Nam. Hvem er det, der piver? Er det en af de andre, der han? Det er en, der går ud og snakkes med. Det er det også. Nå, se lille med hvidt skæg. Det er sorte. Det er Punky. Ja. Okay. Jamen, du har lige været ude ved en. Det er Janus. Der er en, der laver. Ja, det skal vi have. Det kan Emma lige hjælpe med her. Har du fået taget? Intet vader i det. Hvad gider du ikke holde dig? Lysegrøn. Hvem er det? Det er Scooby. Det er Scooby, der kommer her. Nu skal det din tur til at få ormekur. Vil du lige tage den pølse op, inden de træder rundt i den ende? Jo, for jeg står jo, det spiser. Det er lækkert. Op, du skal ikke rette den. Og så Scooby. Jo her. Ej! Orange. Væk. Ja. Hvad så, Scooby? Var det godt? Ja, jeg slikkede mig lidt af munden. Det var helt vildt godt. Så. Ja. Skal vi se, det var... Har jeg taget Pinky her?